Hør mit hjerte sløj, det banker for dig nu. Mærker de savn, skriger dit navn, mit hjerte er i sug. Er du og jeg okay? Tænker på dig nu, tænker på os så mange, mange gange før. Hvad det var, der gjorde, at jeg stolede på dig? Det var os. Skulle nok bare sagt nej. Det var mig, indtil den næste pige. Og det var hende, indtil det også var forbi. Nu er det min veninde. Hvem tror du jeg er? Dum, blondin eller noget værre? Jeg er ingen af de ting jeg lige har sagt. Men du er ussel, grim, og så er du kun på jagt efter det som vi alle ved du aldrig får. Kvinde skal vide om du når det mål vi alle har sat for dig. Så drop min veninde, hun vil aldrig elske dig. Hun stoler på dig, det gør jeg ikke. Hun kigger på dig med det blik, og jeg ved at hun bliver såret, hvis du laver det der trick med din lille pik til mit hjerteslag. Så gør du ikke. Hør mit hjerte